Alf Lortan, han sidder i Jelling. Og han har brugt enorme kræfter på at bygge runde borge rundt i hele hans rige. Det er vel mest for at holde bønder og store mænd nede, så han kan bevare magten. Og alt imens så glemmer han fuldstændig at kigge over den gamle grænsevold mod syd. Og dernede står kejser Otto og kigger sulten nordpå. Kan vide, hvordan det kommer til at gå.